vise jer, hvordan man laver tekst på ens negle. Det du skal bruge, det er... Jeg viser det. Det er en avis. Skal du bruge en højtidshyldelig lys neglelak. Der har jeg taget den fra Essie. Og den har nummer 705. Og den er ret god, synes jeg. Og så skal du bruge en topcoat fra Depend, har jeg valgt. Og så skal du bruge noget vand, ned i en kop. Og så skal du klippe din avis her ud i sådan nogle flere små stykker. Og der gør jeg sådan her. Så har du sådan et stykke avis her. Det er sådan et, du cirka skal bruge. Jeg kan lige sige, det kommer til at se sådan her ud. Og når du har lagt nejlakken på, så skal den være lidt våd, men sådan, så du godt kan røre ved den. Så dypper du din avispapir ned i vandet. Sådan her. Og så lægger du det på neglen her. Du behøver ikke tage sådan et stort avispapir, eller avisstykke papir, vel? Men det må du selv styre. Og så sidder du sådan og trykker på den. Sådan der. Og så hiver du den sådan lige så stille af. Så bliver det sådan her. Så kan jeg fokusere. Ja, og så smider man det der væk. Og så tager du din topcoat. Sådan der. Og kommer på neglen. Bare sådan et lille tyndt lag. Så det sådan skinner lidt. Og det var sådan set det. Så I må godt se nogle af mine andre videoer. Jeg har lagt nogle ud med nogle andre negletips med mig og min veninde. Ja, og så lige en sidste ting. I kan også komme noget base coat under neglen, inden I kommer den farvede lyse neglelak på. Kan I komme base coat på. Det er rigtig godt. Så ja, det var det. Hej hej.